Der har været masser af tog i denne her udsendelse, og nu kommer der endnu et. Langt fra IC4-skandaler og politiske forhandlinger fejrede en gammel børneven 60 års fødselsdag i dag, og han fik sit helt eget S-tog i fødselsdagsgave. 200 københavnske børnehavebørn var inviteret til fødselsdagsfest i Tivoli og fik lov til at tage jomfruturen i det nye tog. Turen gik fra Høje Taastrup til Københavns hovedbanegård. Og så videre på gåben til Tivoli, og her mødte børnene endelig fødselar. Kan I alle sammen sige hej til Rasmus? Hej Rasmus. Rasmus, Pink, Skæg og Pelle er klar med.